Mit navn er Jesper Klit, jeg er kommunikationsrådgiver og kommunikationstræner, og jeg har fornøjelsen at være medinstruktør på kurset Tandlægen som kommunikator. På denne intensive og stærkt interaktive workshop, der ser vi nærmere på, hvad det er, dygtige kommunikatører gør, det de gør. De flytter mennesker og opfattelser, og de gør det hurtigt. Noget af det, vi kommer til at stille skarpt på, det er at give dig en række konkrete værktøjer, indsigter og virkemidler til blandt andet at optimere din personlige gennemslagskraft som tandlæge. Vi ser også nærmere på, hvordan du bliver endnu bedre til at designe og levere dine budskaber. Vi ser nærmere på, hvordan du kommunikerer bedst muligt til forskellige patient- eller persontyper. Og endelig stiller vi også skarpt på den svære samtale. Så jeg håber, du har lyst til at være med i workshoppen. Jeg kan fortælle dig, at det bliver intensivt, det bliver sjovt, og det vi lærer dig, det vi tilbyder dig af værktøjer, indsigter og metoder, er noget, du kan anvende dagen efter på klinikken. Fik jeg nævnt, det også bliver sjovt? Det tror jeg, det gør. Håber vi ses. Mit navn er Erik Andersen. Gennem mange år har jeg haft fornøjelsen at holde kurser for tandlæger og klinikpersonale. Jeg har været bredt omkring emner. Det har været økonomi og klinikdrift, det har været implantologi, det har været komplikationer til tandbehandling, og det har været journalføring. Nu har jeg fået muligheden for, sammen med en ekspert, at holde en workshop for dig og dit personale omkring kommunikation på klinikken. Det glæder jeg mig til, og min opgave er at gøre indholdet i kurset specifikt og målrettet vores dagligdag på klinikkerne. Jeg glæder mig til at se jer.